inde på Instagram, der har jeg fortalt omkring den her fodboldbane her. Men nu kan jeg endelig løfte sløret for, hvad det hele drejer sig omkring. Der er nok allerede en hel del af jer, som der har gættet det. Har jeg købt en fodboldbane? Nej. Kan jeg spille fodbold? Nej. Betaler jeg skat? Nej. Ja. Ja, det gør jeg. Må man godt joke omkring skattes... Nej. Ja. Okay, super. Helt seriøst, der har jeg simpelthen købt en byggegrund, og på nuværende tidspunkt, der er jeg i gang med at få bygget et splinter nyt hus, som der er, der skal flytte i her senere i 2021. Ja, det er fuldstændig sindssygt at tænke på, og den her tanke her, den startede en gang i slutningen af 2019, så I kan nok højst sandsynligt gætte på, hvor lang tid det er, det har taget, eftersom at det er påbegyndt her. Eller faktisk har der været i gang i et lille stykke tid, fordi den her video her har ikke været det eneste, som jeg har forberedt. Det lyder som et eller andet tv-køkken. Det er ikke fordi, jeg har et eller andet hus forberedt over i mikrobølgeovnen, der var jeg påbegyndt før den her udsendelse her. Der kommer nogle videoer, eller faktisk en hel serie, som jeg har lavet sammen med Energi Fyn, hvor vi fokuserer på fibernet. Fordi hele årsagen til, at jeg valgte den byggegrund, som jeg gjorde her på Fyn, det var fordi, der blev bekræftet, at der kom fibernet i området, og så fordi at der jeg basically lever digitalt, så skulle jeg have den absolutte bedste internetforbindelse. Og det synes Energi Fyn lød spændende, så derfor har vi lavet en masse fedt indhold, som der kommer ud i fremtiden, som jeg nok også kommer til at dele inde på Instagram på et eller andet tidspunkt. I hvert fald, det er lige på trapperne. Så det oven i byggeprojektet har taget rigtig, rigtig meget tid, men nu sker det endelig, og det er så ekstremt spændende. Og hvis I ikke kan se det på mig, jeg smiler på hele femøren, fordi det her, det er en dream come true. Prøv nu at høre, den her lejlighed her, den har også været sådan lidt lækker, og jeg har brugt rigtig mange år i den, og der kommer til at være en masse minder herfra. Men hold nu op, hvor er jeg også vokset fra den her lejlighed her efterhånden, og jeg trænger til noget mere plads, og jeg trænger til et nyt studie, og jeg trænger til et sted, hvor det er, at jeg kan slå nogle rødder. Det her, det er åbenbart, hvordan man slår rødder. Bare have et stort, blankt lager, hvor det er, at man kan lave noget nyt og noget fedt. Så det er ekstremt spændende at skulle flytte til en ny kommune, og det her store ansvar, der følger med sig. Altså, for pokker da, jeg har sat mig selv i gæld de næste 30 år. Det er længere tid, end jeg har levet. Men efter så mange år, hvor det er, at jeg har sparet op, og det er, at jeg endelig får muligheden for at kunne gøre det her, der er det en fantastisk mulighed. Og jeg tænker, forudsætningerne bliver ikke meget bedre. Både når man tænker på, hvor meget plads det er, at jeg får muligheden for at kunne larme, sådan som mine naboer, de ikke kommer til at klage. Og specielt også det her med, at det kommer til at være sikret i forhold til fibernet, sådan at jeg får stabilitet. Og at jeg kan lave nogle videoer, jeg kan lave nogle livestreams, jamen det hele, det bliver sådan lidt lækkert. Men Lasse fra fortiden vil også gerne vise nogle optagelser fra byggegrunden af. Og sådan her ser det altså ud kun efter 4 dage, og det er jo fuldstændig sindssygt, hvor meget der er blevet lavet i forhold til, at det her, det bare oprindeligt var Lars Tønskeds mark, og du ved, bare var en kæmpe græsplæne. Nu kan man lige så selv begynde at få en fornemmelse af, hvordan huset rent faktisk kommer til at være. I hvert fald efterladt deres gravko og så videre. Den kunne jeg måske nok. Det kunne blive en meget god video. 10.000 likes, og så prøver jeg at køre en tur i den her. Arh, rolig nu. 20.000 likes, så tager jeg en tur i den her. Det føles så surrealistisk, at det her, det kommer til at være mit fremtidige hjem. Og omvendt, der føles det også ægte, fordi nu kan man endelig se, at rent faktisk bliver skabt noget herude, der er stort, men samtidig der er det også småt. Ja, livet fungerer på sjove måder nogle gange. Jeg tror i hvert fald, at det bliver sådan lidt lækkert at dele hele den her rejse her med jer. Jeg kunne ikke sige det bedre selv. Eller, nej, helt seriøst, hvis jeg lige skal prøve at komme ned på jorden igen. Det her, det er mit største projekt nogensinde i hele mit liv. Og jeg glæder mig så ubeskriveligt meget til at kunne dele det sammen med alle jer derude. Så tusind tak for at give mig muligheden. Og jeg glæder mig ekstremt meget til at kunne lave enormt mange fede videoer ude for det hus af, fordi det kommer også til at blive, jamen, min nye base, mit nye hjem, mit nye studie for den sags skyld. Så måske kan det være, at jeg begynder at lave nogle ordentlige køkkenvideoer. Eller måske gamingvideoer, det kunne også godt ske. Og ellers selvfølgelig hele den her serie sammen med Energi Fyn, hvor der vi fokuserer på fibernet, hvor der også kommer til at være informationsvideoer og konkurrencer for den sags skyld, som jeg er helt sikker på, at der er et I derude, I gerne vil tjekke ud.
Så husk at holde øje med deres sociale medier, og ellers mine, fordi jeg kommer umiddelbart også til at dele noget omkring det. Men ved du hvad, hele den her video her, den kan ikke bare bestå med lækre droneskud, som det er, at min søde kollega Carsten, han har lavet til mig, som det er, det også lige giver et shoutout til nede i beskrivelsen. Det største tak skal selvfølgelig gå ud til alle jer, der følger med inde på kanalen, uanset om det er, at du har fulgt med i en uge, en måned, et år, 10 år for den sags skyld. Og apropos, nu når det er, vi snakker omkring 10 år, det er også snart min fødselsdag her den 10. maj, så hvis jeg har lyst til at skrive tillykke med fødselsdagen til mig nede i kommentarfeltet, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det, fordi jeg kommer umiddelbart til at tage nogle dage til Esbjerg, hvor der er, at jeg ses sammen med min familie, og der er, at jeg æder mig dejligt rundt i noget jordbær-tærte eller jordbær-kage, men i hvert fald, det må jeg rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet. I er officielt sådan lidt lækre, og jeg håber, I bare er halvt så hype, som jeg er på hele det her projekt her. Og hvis I er det, så må I gerne give den her video her et kæmpestort like. Skriv en eller anden lækker kommentar dernede i kommentarfeltet. I hvert fald alle de der fødselsdagshilsner der, vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og jeg ved godt, hvad der kommer her til sidst. Sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men med det sagt, så er ikke så meget med at sige. Så, pøj pøj, folkens. Krap!